Og god eftermiddag. Da jeg boede i USA, så var en af mine nye venner derovre. Han fortalte, at for en 10 år siden, der er han overtaget ansvar for en virksomhed. Og da han kom, så den afgående direktør, han sådan ligesom overleverede, som man nu gør. Men så gav han ham 3 kuverter. Og der stod sådan 1, 2 og 3 på. Og så sagde han til min ven her, som hedder John, så sagde han ligesom, når du får den første krise, så åbner du den første kuvert. Og den kommer på et eller andet tidspunkt. Og så fremdeles. Og John her, han starter fuld entusiasme og går ind i kampen her i sit nye job. Og så går det jo selvfølgelig efter et års tid der, så er der altså lige en periode her, hvor at salget det går ikke så godt. Og der er lidt utilfredshed, og medarbejderne mumler også lidt og så videre. Og så tænker han, en kuvert. Og så går han over, og så åbner han den første kuvert. Og der står, giv mig skylden, altså hans forgænger. Og så går han op på, ligesom ud og siger både til kunder, og siger, ja, det er også forfærdeligt det hele, og ligesom nu er vi ved at på den rette vej, og jeg har fikset mange ting og så videre, men nu skal vi videre. Og så begynder det at gå lidt bedre. Og så tænker han ikke mere over det. Før sådan efter en 32 måneder, så er der lige en stillstand igen. Og så tænker han, en kuvert. Så han åbner næste kuvert, og i næste kuvert her, der står, lav en stor organisationsændring. Så det går han flugs i gang med, og går fra funktionsopdeling til divisionalisering, og fortæller ligesom, hvor fantastisk det bliver. Og det hjælper faktisk. Så kan jeg jo næsten regne ud, hvad der sker jo, efter en 5 års tid der. Så går salget faktisk rent ud af helvede til. Og kunderne er utilfredse, og medarbejderne er heller ikke rigtige, og der er folk, der søger væk osv. Så tænker han, det er godt, jeg har den sidste kuvert. Så åbner han den, og så står der, forbered 3 nye kuverter. så sådan er det jo. Men det var ikke det, vi skulle snakke om i dag jo. Vi skulle snakke lidt om vækst jo ikke, fordi at, man kan jo sige, det som gælder i jeres liv, det er jo, at det er jo kun forandring, der er det eneste konstante. Det gælder i alle virksomheder, det er kun forandring, der er det eneste konstante. Og så kan man sige, så forandring, hvad er det? Og forandring kan jo både være godt og skidt. Og man kan jo sige, det som vi kigger meget på, som vi har snakket meget om, og som er i titlen på programmet Vækst, er jo rigtig vigtigt. Der er dog en anden ting, som jeg også vil sige, vi er nødt til at forandre, ikke mindst i lille Danmark. Det er jo vores konkurrenceevne, ikke? Eller vores produktivitet. Jeg blev jo ganske ked af det for et halvt års tid siden, hvor at jeg så TV-avisen, og så er der nede i Roskilde, er der sådan en firma, der hedder Pops. De laver de her mikrobølgeovns popcorn, ikke? Som vi alle sammen kender. Og de flytter så produktionen til Tjekkiet. Og så tænker jeg, hvor meget ligesom arbejdskraft kræves det ligesom at lave mikrobølgeovns popcorn. Ikke? Så snakker jeg med Jesper Møller ude fra Toms, jo, som laver karameller. Og han fortalte faktisk, at den der kakaomasse her, den laver de ude i Ballerup, ikke? Chokoladekrydset. Men de kører den til Polen for at blive pakket. Så tænkte de, sådan svært er det at pakke guldkarameller. Men det er altså faktisk, så kan man sige, det er jo et eller andet sted, så er det et kæmpe problem, at vi ikke kan finde ud af at ansætte, altså have folk i Danmark, der skal køre gaffeltruk. Ikke? Det er vi jo nødt til. For det er ikke os alle sammen, der kan lave det, vi laver. Og det der med, at vores produktivitet, det eneste der sted i Europa, det er dårligere end her, i OECD-landet, det er Italien. Ikke? Altså det her, den kender jeg også, og den er ikke helt opdateret med nyeste tal her, men altså Danmark, den falder bare som sten jo, ikke? Det er et kæmpe problem. Og når I går ud og laver vækstplaner, så tror jeg, det er rigtig vigtigt at tænke på det også. Og jeg kommer en lille smule tilbage til det senere. Fordi jeg tror ikke, vi får væksten uden også at have produktivitetsfremgang. Så jeg tror ikke, det der med vækst og lean er 2 forskellige ting. Jeg tror, de hænger sammen. Og i grund for os, der arbejder vi rigtig meget med lean. Og der er også nogle medarbejdere, der nogle gange siger, det er så svært. Ikke? Så ligesom man siger, nå jamen, altså, vi er nødt til at have nogle arbejdspladser i Danmark. Hvis vi ikke arbejder med det her, så er der sgu ikke nogen tilbage. Nå, uden for citat. Nå, vækst. Vækst er også rigtig vigtigt, og det der med nulvækst til grøn vækst, det var Dansk Metal jo, det er jo dejligt, når Dansk Metal siger noget godt. Og ikke at de tit gør det, men de gjorde det i hvert fald her jo. Det er så et par år siden, men jeg synes dog, at vi skal ligesom sige, at det der med grøn vækst, jeg tror, det er vigtigt at sætte et perspektiv, for jeg tror, at grøn vækst er rigtig vigtigt. Men en af årsagerne til, at grøn vækst er rigtig vigtigt, det er, at vores vækst sådan generelt
både i Danmark og i hele verden, har været baseret på, at vi fandt ud af at putte fossile brændstoffer af, og så lave ting billigere, transportere selv hurtigere, og gøre alt muligt mere effektivt. Ikke? Det var olie og kul og gas, og nu har man i USA, så har man fundet ud af det her med skifergas her, ikke? Og så tror man, at alting er godt, men det er noget værre skidt. Det kan forurene grundvandet på en helt forfærdelig måde. Men det har så gjort, ligesom, at Vestas, de er jo ligesom ved at komme helt ud i tårne, jo, fordi at energipriserne i USA, de gik bare sådan her, bam! Ikke? Og vindmøller koster lidt mere end skifergas. Nå. Men altså, det der afhængighed af fossile brændstoffer, det er et kæmpe problem. Og det er det, fordi at dem, der sidder på de store reserver, hvis vi nu ser bort fra det her skifergas her, som jeg ved sgu ikke, hvor meget det er. Men dem, der sidder på de store oliereserver, det er alle sammen de der lande, hvor man ikke behøver stemme for at afgøre, hvem der styrer landet. Og hvis vi så ligesom er afhængige af dem, så et eller andet sted, så putter vi vores skæbne i deres hænder. Det er derfor, jeg synes, at Better Place var en fantastisk mulighed. Jeg var så nødt til ligesom at forlade dem, fordi jeg ikke helt var enig med stifteren om elbiler bliver en revolution eller en evolution. Jeg tror, det bliver en evolution. Shai, han havde det blive en revolution, og det snakkede vi om rigtig længe, og det kunne vi ikke blive enige om. Nå, nok om det. Men det andet, det er det der, som vi også kender her nu, med klimaproblemerne osv. Og jeg tror, de er menneskeskabt, men det er også, hvad man må tro sit jo. Men det tror jeg. Og det er vi jo nødt til at gøre noget ved også. Og samtidig med det her, så er det jo ligesom, at de mennesker, som bliver ramt af det her, det er jo faktisk dem, der bliver ramt hårdest, det er jo de tørre lande. Ja, vi får det mere vand her. Men det finder vi sgu nok ud af, tror jeg, med lokal afledning, regnvand og mange andre ting. Så skal vi nok få det løst. Men dernede, hvor de får, fordi klimaeffekterne gør, at de våde lande bliver vådere, og de tørre bliver tørre. Og kan I huske her, hvornår var det efteråret 10, tror jeg, vi samlede ind til Afrikas Horn, ikke? Eller var det 11? Who knows? Jeg ved sgu. Nå, det er også lige meget. Men vi samlede ind til Afrikas Horn, ikke? Fordi det var det her, der skete, ikke? Og det er jo et kæmpe problem, ikke? Men det her, det er jo fantastisk nyhed, øvrigt, for nogen. Det her med klimaforandring, det er jo fantastisk nyheder for Grundfos jo. Fordi hvis de tørre områder bliver tørre, og de våde bliver våde, hvad bliver der mere behov for? At flytte vand. Hvad er det Grundfos lever af, blandt andet? At flytte vand. Og der er jo ikke noget galt i at gøre godt, og så tjene penge på det. Det er jo bare fantastisk, når det kan lade sig gøre. Så den sidste ting, jeg vil sige, det er der med så bæredygtighed. Ej, der kommer to ting til faktisk. Med bæredygtighed, det er, at bæredygtighed er jo alle de her ting med afhængighed af olie og vand og med klimaforandringer og så videre. Men et eller andet sted, så er der også menneskelig bæredygtighed. Ikke? Vi har jo flere og flere mennesker, der går ind med stress. Jo. Jeg har jo Gud forbydet det. Jeg har jo folk, som er langtidssygemeldt på grund af stress. Det er rigtig noget lort. Ikke? Altså, dels er det humanistisk noget lort, men det er også rent finansielt noget rigtig skidt. Ikke? Så vi er jo nødt til at sikre, at den vækst, vi skal have, at den også er menneskelig bæredygtig. Det er en af de der ting, som jeg tror, at vi er lige lidt foran Korea og Kina. Men det finder de ikke ud af, før det måske er for sent, og så har vi måske allerede betalt prisen for, at vi fokuserer måske for meget på det. Who knows? Det er en svær ekvation, men vi er i hvert fald nødt til at sørge for, at den vækst, vi laver, at den er menneskeligt bæredygtig. Og der er jo rigtig mange udfordringer. Og derudover så er vi også nødt til at tænke på, hvordan vi også tænker på vores medarbejdere, fordi at hvis man hele tiden sidder på den bagerste, så er der også nogle konsekvenser af det. Som vi også et eller andet sted i virksomheden er nødt til at tænke ind, fordi ellers så ødelægger vi også vores produktionsressourcer. Det næste her, det er finansielt bæredygtighed, for det gælder jo også at få tingene til at hænge sammen i virkeligheden jo. Man kan godt lave nogle fantastiske projekter, som er helt vildt og klarer alle problemerne, men hvis det finansielt ikke er bæredygtigt, så leder det ikke nogen steder hen jo. Den sidste ting, jeg lige tog med, det var vores aldrende befolkning. Det kender I også alle sammen. Et eller andet sted er vi også nødt til at leve med det. For vi er også nødt til at finde bæredygtighed ind i den kontekst jo. Fordi altså andelen af under 62-årige, den går jo bare nedad. Og andelen over 62-årige, den går bare 65 altså her, den går bare opad. Og generelt så kan man sige, at dem, der er under 65, de arbejder mere end dem, der er over. Og så er der også sygdomsomkostninger, skal vi have faktoret ind. Nå, så derfor tror jeg, det er rigtig vigtigt at sige, at vækst er på alle de her punkter her. Og et eller andet sted, så kan man sige, at det gælder at se det her som en trussel, men det gælder så sandelig også at se det som mulighed. Fordi det er også her, at
virksomheder kan finde vækst indenfor. Så når vi går ind og laver vækstplaner, så tror jeg det er også rigtig vigtigt at tænke, hvordan udnytter man de megatrends, som der er i verden, og jeg kunne også have snakket om urbanisering og så videre, så videre, så videre, som også både er noget skidt og også noget godt. Men der er rigtig mange trends, men jeg tror, man skal hænge sin vækst op på nogle af de trends, der sker, fordi så er man mere sikker på, at det sker, end hvis man går ind og prøver at skabe vækst i et marked, som bare er stagnerende eller endda faldende. Så muligheder der nok af, kan man sige, og så har jeg prøvet at tage den her figur her, og ligesom, så skal I tænke en virksomhedsejer, så det er ikke jer, der er figuren, det er virksomhedsejeren, altså jeres kommende sponsor. Ikke? Så kan man så sige, at muligheder nok af, hvad gør jeg så? Ikke? Og så kan man sige, så er der jo alt det her, så kan jeg tro, at fokus er altid godt. Og det er jeg sikker på, at det vil alle også sige, og det har jeg også selv sagt 1000 gange til jeres medarbejdere osv., men det skal man bare aldrig glemme, at man er nødt til at fokusere. Og så det her med produktiviteten er vi jo nødt til at få hævet op af med hiv og sving. Og det kan man også gøre på rigtig mange forskellige måder, og lige tror jeg, vi alle sammen kender på den ene eller anden måde jo. Så outsourcing kan man også sige, at det store dyr i åbenbaringen, ikke? Men så kan I se ham her, han siger, at nu har vi outsourcet det hele, ikke? Og så kan I se, som se, at hans taburet er ved at snække sammen jo, fordi et eller andet sted, hvis vi outsourcer alting, hvad gør vi så? Fordi at vi kan sige, at det her med, at vi er outcosted som land, det har vi accepteret. Vi har accepteret, at de kan lave tingene alle andre steder i verden. Undtagen Norge kan man producere ting billigere end i Danmark. Okay? Vi er bedre end Norge. Det er det eneste sted, jeg kan sende ingeniører hen, hvor de er billigere end de lokale. Okay? Så det kan man sige, altså, så Norge har vi stadig muligheden. Men ellers så er alle andre billigere end os jo. Så det der med, at vi er outcosted, det har vi accepteret. Men så er det jo et stort spørgsmål, hvad med den dag, vi bliver out-innovated? Ikke? Og det bliver vi sgu også på et tidspunkt. For hvis jeg går ud og snakker med børn i Korea, de kommer først hjem fra skole kl. 10 om aftenen. Det synes jeg personligt ikke er særlig godt, så det er ikke noget, jeg prædiker for. Men det er jo ikke sådan, at de sidder og leger over i skolen hele tiden, vel? Så på et tidspunkt, så bliver de smartere end os. Det kan vi bare konstatere. Og en af vores helt store udfordringer som generation, det er, hvordan skaber vi sult i paradis for vores børn? Når jeg spørger mine drenge, som er snart 19 og den anden er 16, så siger, hvad skal I lave, når I bliver store? Så har de alle mulige idéer. Men en ting, de siger, så næsten i kor, det er, at de siger, far, vi skal ikke arbejde lige så meget som dig. Og det synes jeg primært er fedt. Men det bekymrer mig også en lille smule. Ikke? Fordi vi har det bare alle sammen for godt. Så en af vores opgaver, det er, hvordan skaber vi hunger in paradise? Og det gælder uanset, om det er en rød eller en blå regering. Hvis Enhedslisten kommer til, så behøver vi ikke tænke på det. Fordi så bliver tingene fordelt jo på en helt anden måde. Så fandt de ud af, hvem jeg ikke stemte på. En af de ting med at skabe produktivitet, det kan man også sige, det er at automatisere. Og automatisere tror jeg rigtig, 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 rigtig meget på. Og det kan man sige, en af årsagerne til, at vi stadig har rigtig meget produktion i Grundfos i Danmark, det er, at det er rigtig meget automatiseret. Og det ved jeg, at Danfoss kører efter samme rytme. Men altså, og det gjorde Lego også i en periode, men så flyttede det hele. Nej, det hele, men meget af det. Men automatisering er selvfølgelig også vigtig. Og så forskning, tror jeg, er super, super vigtig. Men jeg tog så den der med forskning og lidt automatisering med, fordi jeg tror også, de to ting hænger lidt sammen. Fordi der er også nogen, der siger, at hvis vi bare flytter produktionsarbejdspladserne, så kan vi holde forskningsarbejdspladserne. Men altså for mange virksomheder, så hænger de to ting også rigtig meget sammen. I Microsoft, der kunne vi godt få udviklet kode og knæstet kode ind meget billigere i Mumbai i Indien, end man kunne få i Seattle, i Redmond. Men altså den der med at have folk siddende sammen i et centrum og et kraftværk osv., det betød rigtig meget. En af de andre virksomheder, der lå i Seattle, det var boringfabrikkerne. Og hvis I nogensinde har været op og se, så er det meget sjovt, hvis I kommer i den, og så går i det område, gå ind og se boringfabrikkerne. Og så prøv lige at tænke på, om man kunne forestille sig tanken, at man designede fly et sted og producerede med et andet. Det kan man ikke rigtigt. Vel, nu er der også nogle kæmpe store nogen og så videre, så mange producerer de heller ikke jo. Men altså, der er bare et eller andet sted synergi mellem produktudvikling og produktion og sådan nogle ting. Det er ligesom et eller andet sted hænger lidt sammen jo. Men forskning er super vigtigt.
Og det tror jeg også er rigtig vigtigt, at vi alle sammen, uanset hvad for en tyrk virksomhed vi beskæftiger os, så har jeg ligesom at sige, hvad er vores forskning, lyder så fint, man så kalder det research and development, eller hvad man nu skal kalde det, og så sige, at det er vi også nødt til at have på agendaen. Uanset om man driver en servicevirksomhed eller en produktionsvirksomhed, så er man nødt til at sige, hvordan skaber vi viden, så vi har noget, som andre ikke har. Så det tror jeg er rigtig vigtigt. Og en af de ting, man kan kigge på, det er, hvis man kigger på landes investering i forskning, sådan både offentligt og privat, og så kigger på antal patenter, som de tager ud, så hænger de to ting næsten fuldstændig sammen. Hvis I går ind og kigger, så vil I se, at Israel faktisk er helt vildt langt fremme på det område der. De tager rigtig mange patenter ud, men de bruger også rigtig mange penge på forskning. Så det har de fundet ud af. Ja. Så det kan man sige, det er jo så, at som virksomhedsleder, så står jeg her og siger, at der er utrolig mange muligheder. Der er også rigtig mange ting, der presser på. Og jeg skal jo gøre noget. Jeg må have en vækstplan. Og det er jo princippet det, som I har mulighed for at lave. Og det har vi alle sammen behov for. Altså alle virksomheder. Vi har behov for ikke bare én. Vi har sikkert behov for hver af vores forretningsområder. Så eksempel, jeg skal have en vækstplan for at sige, hvad kan vi gøre i Elektra inden for vand eksempelvis? Det er en af de ting, som vi snakker med Jacob og om. Og det er jo bare ligesom, så er det jo ikke bare sådan vand, vel? Fordi vand er jo mange ting. Vand er jo ligesom vandforsyning. Det er det, hvor man får vandet op og laver vandet op i vandtårnene osv. Så er der vanddistribution. Det er jo vand, der får det ud. Og så er der jo delen med også, hvordan man kommer af med det, ikke? Altså især når det står ned i stride stænger her, jo, og der er det, man kalder skybrud, jo, så er det jo et kæmpe problem. Så vand er mange ting, og det nytter ikke ligesom at sige, at vi skal have en vækstplan for vand. For man er nødt til at have en for hvert område, jo. Og det er det med fokus. Og så er det jo også sådan at sige, så når jeg siger det til Hanne, som leder den division for mig, så siger hun, jamen jeg har jo så travlt, ikke? Fordi at Jens, der er også ligesom nogle tal, der skal leveres, ikke? Og så siger jeg, det er jo rigtigt. Og lederskab er jo det der, når man kan levere på det, man har lovet, samtidig med, at man kan bygge forretningen for fremtiden. Ikke? Fordi den ene kan jo ikke gå uden den anden. Fordi at hvis jeg ikke leverer de tal, som jeg har lovet, så får man ikke lov at være med at spille i morgen. Og samtidig med, hvis man ikke ligesom bliver bedre til at spille i morgen, så er det jo bare i morgen, man bliver slået i stedet for i dag. Så ligesom, man er nødt til at gøre begge dele. Altså, sådan er det. Så det der med, at der skal være trade-off osv., den dur ikke. Og det er jo så her, hvor I helt sikkert kan hjælpe til, fordi at vi er presset på begge områder. Og hvad kan man så gøre? Så kan man sige, at jeg tror, at det der med, at I kan bidrage med, det er selvfølgelig nogle nye øjne til at se på nogle eksisterende problemstillinger. I kommer udefra, måske fra en anden branche, kan være rigtig, rigtig gavnligt, fordi at nogle gange er det ikke et spørgsmål om at ændre landskabet, men bare se på det med nogle andre øjne og finde ud af, hvor er smutvejene. Det er faktisk sådan, at de gør ned i Afghanistan, ikke? De kigger på landskabet på forskellige måder. Nå, det var noget om krigsførelse, det skal vi ikke ind på nu. Den anden ting, det er det der med nye idéer, ikke, som også hænger sammen og siger, hvordan kan man så, når man kigger på tingene på en anden måde, hvordan kan man så også sige, så kan vi altså gøre tingene på en anden måde. Fordi et eller andet sted, så tror vi også alle sammen kender, når man ligesom næsten, det er rigtig svært at lade være, så er det ligesom, det har vi prøvet før. Ikke? Og det skal man altid bekæmpe. Og der tror jeg, det er rigtig vigtigt, at I også hjælper til med at stå fast. Og der er det en fordel, at I har måske en anden form for executive presence, end hvis jeg hyrer to unge drenge og piger inden for PA. Ikke et ondt om PA, super firma. Og så kan man sige, så tror jeg også det, at I har et netværk, kan gavne jer, for I er jo en del af en større kontekst osv., så det kan jo godt være sådan, at hvis nogen af jer skulle arbejde for Alexia, I så siger, så kendte jeg nogen, der var der, og så var de der osv., så brug hele det netværk til at arbejde på den plan, som I skal lave, tror jeg, er en af de ting, hvor I bidrager. Man kan sige, det er lidt det samme med konsulenter. De har et globalt netværk og industrier og ekspertiseområder osv. osv. I har en anden form for netværk, men jeg tror, at det er vigtigt at bruge det. Og jeg tror, at alle af dem af jeres kollegaer, som også måske er et fast arbejde osv., forhåbentlig har vældig stor sympati for nogle af jeres situation, og også vil være med til at give en hånd. Det må man da i hvert fald håbe jo. Så er der det der med tid. Og sige, at det er jo tiden er jo klap jo, og tid er penge og så videre. Så det er klart, at hvis virksomheden kan give nogle opgaver til nogen, som fanger problemstillingen hurtigere, og med en højere grad af selvstændighed kan levere videre, er det en hjælp.
Der er dog en ting, som jeg kommer til lidt senere også, som er utrolig vigtigt, det er, at jeg tror også, det er rigtig vigtigt, at I sikrer, at den sponsor, I får, den virksomhed, I skal arbejde for, at de er villige til at afsætte den fornødne tid. Og jeg tror, det er rigtig vigtigt, at når I fra DTU Business går ind og kvalificerer, så tror jeg, det er rigtig vigtigt, at hvis der er nogen, der bare tror, så ligesom blum, så dropper man lorten på bordet, og så er den klaret, så tror jeg, det er rigtig vigtigt, at man tænker om. Fordi jeg tror, at hvis der ikke er det der tilstrækkeligt meget stærke sponsorskab, så går det galt. Og dem af jer, der har arbejdet i konsulentvirksomheder, ved også, at det fungerer hverken når man bruger konsulenter, eller når man leverer konsulenter, hvis der ikke er den der commitment til tid. Og så tror jeg også, at det er også rigtig vigtigt, at for virksomhederne kan man sige, at de har adgang til DTU Business. Til hele DTU er der jo også utrolig mange kloge mennesker på mange forskellige områder. Og man kan sige, at hvis I samtidig kan så arbejde sammen med nogle af de ufattelig kloge mennesker, der er herude, og så indsprøjle lidt kommercialitet, så er det jo en fantastisk ting jo, og så dermed få omsat det til nogle forretningsmæssige resultater, fordi det er der jo nogle af folkene herude, som er så kloge, så de ikke rigtig har overskud til at forstå, hvordan den kan bruges forretningsmæssigt. Eller hvad? Vil ikke have sagt det på en forhåbentlig nogenlunde fornuftig måde. Nå! Og så det her, hvad det kræver af mig, og det igen så som virksomhedsleder, der tror jeg, at det der med tiden igen, kan jeg ikke understrege nok, fordi at det er rigtig vigtigt, at man som virksomhed, hvis man skal gå ind i det her, så skal man altså dedikere den tid, der skal til. Og det er meget simpelt, for ellers får man ikke det resultat ud af det, der skal til jo. Men det tror jeg igen er super vigtigt. Så vil man sige, at de der 30.000, det er jo et eller andet sted lidt småpenge jo. Så hvis det skulle være sat noget, så skulle det ikke være sat lavere jo. Måske snarere højere. Fordi at vi ved også, at hvis nogen af os får noget gratis, så, ligesom, så er hvor commitmentet henne. Ikke? Så det er vigtigt, at begge partner er committed. Sådan at det ikke bliver ligesom bacon and eggs, hvor at kyllingen er involveret, men grisen er committed. Fordi det er rigtig vigtigt, at begge parter er committed til det her. Så det var egentlig det, jeg vil sige. Er der nogen spørgsmål? Er I med? Det er vi. Måske, det ved jeg ikke, det vil komme på, vi har valgt jo. Vi har lagt en billet ind omkring vand. Og i og for sig har jeg brug for 3 vandplaner, jo, så. Og jeg giver gerne 30.000 stykket. Og vand, altså, det er en af de helt store udfordringer i verden. Altså på alle 3 områder. Jeg husker Bangkok lige omkring jul. Der var lidt mere vand, der var behov for, ikke? Jeg tror ikke, at vi får afskaffet fossil fuels lige om hjørnet. Vi bør i hvert fald arbejde på det. Og vi bør arbejde meget bevidst på det. Og ikke lade os falde i søvn over, at der er skifergas i Ohio. Og også andre stater i USA. Der er jo blevet guldfeber i Ohio. Og vi skal så også passe på, at Ohio kan også blive sådan nyt Norge. Ikke? Altså en af de ting, jeg aldrig nogensinde har forstået, det var, hvorfor Norge ikke brugte alle deres oliepenge til industri, til at investere i at opbygge nogle andre industrier. Medical, IT, whatever. Men altså, de satte dem i banken jo. Og hvis der ikke er olie i Norge, så vil marginalskatten være 112. Vi har jo i Danmark været godt på vej. Jens, når du nu snakker med dine kollegaer på, skal vi sige, der sidder på topposter i andre virksomheder, hvor mange tror du vil have den samme tilgang som dig at sige, det her, det vil jeg faktisk godt give en chance? Tror du risikovilligheden er der rundt omkring? Det tror jeg, det er meget individuelt, og jeg tror mere, det afhænger af personen, end det afhænger af industrien. Der er nogen, der vil sige, det her, det er en mulighed. Og så er der andre, der vil sige, at der var sgu nok en grund til, at det blev fyret. Mm. Altså. Ja. Det tror jeg bare, det gælder om at finde de rigtige. Ja. Men jeg tror helt sikkert, at de er der. Hvordan har du kommenteret det her til Anne? Hvordan jeg har kommenteret det? Du har kommenteret det til hende. Altså
sådan en god idé. Det vil sige, altså han er jo sådan et menneske, så hun har også lyst til ligesom at sige, der er en mulighed for mig, fordi hun kender også sit budget, ikke? Og altså, jeg får at sige det sådan, hun har ikke mulighed for at hyre McKinsey. Ser det ikke som Nej, hun har ikke fået stoppet ned i halsen af mig. Altså, fordi hvis jeg sagde ligesom, han, det skal du gøre. Altså, hvor var hendes commitment så henne? Så er hun i bedste fald kyllingen, ikke? Altså involveret. Altså, hun skal jo være committed, fordi det er jo hendes forretning jo. Og hvis planen bliver helvede til, så er det ikke mit problem, så er det hendes jo. Det er jo pragtfuldt, det ikke har nogen tørt af på. Nej, det er vores problem jo. Men altså, det tror jeg, det er en anden ting, der, altså ikke når jeg siger sponsor, så dem, man skal arbejde med, altså, og der er så forskellige folk i hans organisation, som man skal arbejde med, altså det er vigtigt, at der er det der commitment. For ellers så bliver det bare for surt, altså så bliver det noget skidt. Men altså, det er fuldstændig samme i et virksomhedskonsulent opdrag, ikke?